klar til præmieoverrækkelse i LA3, som er sponsoreret af Ringkøbing Landbobank. Og her har vi Market og Selection med æresdæk. Som nummer 1 og 72%. Som nummer 1 og vinder i klassen har vi Market Øger på første led med Selection. Hun red til 211 point, svarende til 72,759%. Hun modtager dæk sponsoreret af Ringkøbing Landbobank, som 1250 kroner, også sponsoreret af Ringkøbing Landbobank. Tillykke. Og på andenpladsen har vi Katrine Egholm Eising. Hun red til 196 point, svarende til 67,586. Vi ønsker de placerede ryttere tillykke og vil gerne se første, anden og tredje plads.